går starten. Det er alle hold side om side. Der er så nogen, der er på vej af hesten næsten også. Så de rimer. Og det er Black Sheep, der er en kende foran. Hovsa. Ej, hvad laver jeg nu? Ja, det er glat her. Det har Bella så lige konstateret. Hvor hun dumme. Og vi får Red Riders og Gold Riders afsted på tredje tur, hvor Black Sheep er på vej på deres sidste tur. Vi har også All Stars afsted. Og læg lige mærke til rytterne i fuld firespring. Og her får vi Black Sheep